Okay. Lige nu, vi skal kigge om amortisationstabel eller amortisationsplan. Ja, men hvad betyder amortisation? Okay, det simpelthen betyder at træbe. Eller? To kill, okay? Ja, men hvad skal, men hvad skal vi dræbe? Det simpelthen betyder et plan eller et tabel, hvor det viser, hvordan skal man dræbe eller afløse vores gæld, okay? Lad os sige, I har en information, eller I har et gæld på 50.000 kroner, og I bestemmer, at I vil betale 6.000 kroner ydelse per termin, okay? Og rente er 4%. Så den tabel viser et plan over, hvor meget gæld du har tilbage. Som plan, som vores mål er, at når du når sidst, dit gæld skal blive 0, ikke også? Så lad os se. Så du har en tabel, der siger termin, primo restgæld, ydelse, rente, afdrag og ultimo restgæld. Og så har jeg også lidt af det, som det er ikke formula, men som hvordan skal man behind, okay? Lad os se på første termin. Du er på første termin, ja. Og selvfølgelig, du har hele gæld på 50.000 kroner. Og du har bestemt, jeg vil også vise den her på tilsakse, men først, lad os gå her, okay? Lad os se, du har betalt dit første ydelse på 6.000 kroner. Ja, men bank, alt til bank skal have et rente, som bank tager rente for os, ikke også? Så første termin, første år, lad os, som vi vil godt, bank har 4% rente. Så jeg skal sige, fint, det er 4% af 50.000, og det er 2.000 kroner. Okay? Så man kan godt se, ud fra den 6.000 kroner, det er dit penge, det du har betalt, 2.000 gik væk at afløse rente, så du har resten 4.000 tilbage. Og derfor du har formula ydelse minus afdrag, og det er som 4.000. Så alt i alt den 6.000, ud fra den 6.000, 2.000 gik til afløs rente, og resten 4.000 du har ekstra. Så alt i alt, efter første termin, du har den minus den. Primo minus afdrag, og det er 46.000 kron gæld. Okay, hvis jeg skal vise den på mit tilsakse, jeg kan vise på den måde. Lad os sige, du har det første gæld, 50.000. Lige så snart du på første termin, du har betalt 6.000 kroner. Du vil godt at første termin på 50.000, rente er 2.000, okay? Så ud fra 6.000, 2.000 gik at afløse den. Raste 4.000 gik at afløse den gæld. Så alt i alt, efter første termin, du har 46.000 kron som dit gæld, og det kan vi godt se, okay? Så hvis man nu fortsætter, okay, så jeg siger, okay, når du når en termin, så selvfølgelig du har så meget gæld stadigvæk, så du skriver, det er mit gæld, og så man fortsætter lige præcis som man har gjort første gang. Så igen, du betaler 6.000 kron som ydelse, men her, den rente er på den, som rente, som, lige nu du har så meget gæld, så 4% er så meget, og det er 1.840 kroner. Så igen, ud fra den 6.000, så meget gik et afløs rente, og så resten penge er 4.160 kroner, det er dit afdrag. Så alt i alt, hvor meget gæld har du tilbage efter din endtermin, og det er 41.840 kroner. Så man kan skrive simpelthen her, at efter endtermin, du har 41.840 kroner. Kan I se? Efter første termin, du har så meget gæld. Efter anden termin, du har så meget gæld. Alt i alt, når du når hele sidst, du skal have 0 gæld. Det er vores plan, ikke også? Så når man fortsætter, jeg synes, du skal bare fortsætte på den mål, okay? Men jeg behøver ikke at vise hele. Jeg kan også vise på Excel, hvordan skal man gøre det. Så let us see, du har 0 næsten 11 terminer. Eller let us see, på 10 terminer, jeg har fået mit sidste gæld som 1.000. Hvis du fortsætter på den mål, og på den spørgsmål, på 10 terminer sidst, du vil få 1.976 kr. Så det er mit ultimo restgæld her, og så kommer jeg her vel, okay? 1.976. Ja, men nu skal jeg vente lidt. Jeg kan godt se, at jeg har så meget primo restgæld, og jeg kan også godt se, at rente er 79 kr. På den. Ja, men skal jeg stadig betale 6.000? Giver det mening, at jeg har kun restgæld så meget, eller primo restgæld så meget, og jeg har rente så meget? Så synes I, jeg skal, ligesom så, indtil nu, jeg altid betaler 6.000, 6.000, 6.000,
6 Stunden zum Ende Termine, der er mit Ödelse, egos. Men lige så slut, når han, jeg har nul kun et restgæld på 1.976 og kun en rente på 79, det giver ingen mening at betale 6.000. Så faktisk, jeg skal kun betale den plus den at afløse mit gæld, ikke også? Så jeg skal sige, den penge plus den penge er 2.055 kroner. Og ved at afdrage, det vil vi altid godt. Det er altid som den minus den. Og det giver 1.900. Præcis den. Og så sidst, jeg har et gæld på 0 kroner. Kan I se? Ja, selvfølgelig har jeg ikke vist alt. Jeg synes, I kan selv gøre det. Det er meget, meget nemt. Bare brug den samme formula, og I kan nå det på sidst. Men man skal passe på, når I har nået på sidste termin. Tjek en gang igen, at skal jeg betale den samme 6.000, eller skal jeg betale mindre? Det kan jeg også vise på tilsakse. Lad os se. Her. I har nået 1.900, som det er vores første termin, anden termin, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Lad os se, vi er på termin nummer 10, og det gæld, I har 1.976. Så på sidste termin, termin nummer 11, så vi siger, hvor meget er rente på den? Og rente er 79 kroner. Så selvfølgelig, jeg skal ikke betale 6.000 kroner. Det skal jeg ikke. Jeg skal betale den gæld plus rente, og det er 2.075, og det er mit ydelse, og alt i alt gæld er et nu. Okay? Så jeg håber, at amortisationsplanen er bare mega nemt. Det viser bare, at hvordan du betaler penge, og hvor meget gæld har du hver termin tilbage. Så pas på, I tænker den, og også I har en visualization, hvor I kan tænke sig, okay, hvordan er den relation med den relation. Okay. Men hvis nogen siger, at jeg bliver meget mega kill af det med at skrive alt muligt. Så I har selvfølgelig, I kan lave det på Excel. Så simpelthen gå på Excel og have et skabelon klar. Okay? Og det er det præcis ligesom jeres papir. I har termin, primordaskel, ydelse, rente, afdrag og ultimo. Så jeg viser, hvordan skal man lave det. Okay? Og det er det samme spørgsmål. Lad os sige, jeg skriver termin nummer 1. Jeg siger 1. Og så jeg siger primordaskel, og pas på, vi siger en limel. Pas på at bruge limel, så siger jeg 50.000. Og så siger jeg en limel, og det er vigtigt, at I sætter limel, okay? Så siger jeg 6.000 kroner. Og så siger jeg rente, en limel, og pas på, jeg vil godt, det er 4%. Så jeg 4% er vel, 4% er primo. Så jeg siger, sætter den, og sætter gange. 4%. Hvis jeg siger 4% og 4% som tal, det vil vi godt være ekspert i det. 4% i tal er 0,04. Okay? Så jeg siger 0,04 og siger enter. Det er vigtigt, at I siger enter, okay? Og så afdrag. Det kan jeg godt sige, det er ydelse minus rente. Så jeg simpelthen siger alligevel ydelse minus, jeg sætter selv minus, rente og enter. Og så ultimo, igen, er lige med primo minus afdrag og enter. Okay? Så alt i alt, jeres første række er færdig. Så når I går på N, det er vigtigt, at I siger, for termin, det skal komme automatisk, ikke også? Så sig, er lige med første termin plus et. Så det betyder, hver gang I vil gå, den vil automatisk gå, som nummer vil gå højere og højere. Så sig, enter. Okay, nu primordaskel, hvad var det? Det var det præcis ultimordaskel, det skal komme her. Så sig alligevel, og sæt den, og enter. Okay, lige nu, eneste ting, jeg skal gøre, er bare træk et. Bare træk et, okay? Og så bare træk et. Og bare træk et, og bare træk et. Det er vigtigt, at I kun trækker lige nu et, okay? Nu vores to række er klar, så vælger den en række hele som fra termin til ultimo, og så bare træk det hele ned. Måske lidt længere, okay? Lad os sige, du har trækket indtil her. Godt. Men lige pludselig du kigger det at, okay. Så lige pludselig du kigger det at minus, minus, minus nummer. Så bare fjern alt det minus her, okay? Bare fjern alt væk. Okay. Bare have det et minus, som kun den her. Så vi kan godt se, at lige præcis som et papir, kan I se? Den sidste papir, jeg har vist. Lige nu, restgæld er
Som primordaskelde 1900 for Mahelfias, og rente er 9 Helfias. Så det giver ingen mening, at jeg skal betale 6000. Okay, så hvor meget skal jeg betale? Jeg skal betale den plus den, så jeg afløser alt mit gæld. Okay, så jeg fjerner den 6000, og jeg siger, er lige med den plus den. Okay, og så se, enter. Kan I se? Nu, på sidst, alt i alt efter 11 terminer, jeg har fået 0 gæld, og så på den måde på 2-3 sekunder, I kan lave på Excel. Så jeg synes, det er selvfølgelig meget, meget bedre end lave på papir, hvor I sælger og regner og beregner. Så men vigtigste er, først blive færdig med et linje eller et række, og så gå videre med anden række, som tager kun et, og så lige præcis som jeg har gjort. Hvis I laver på den måde, så vil I få den rettet. Og vigtigste er at huske, at sidste, når I kommer på øvelse, sidste øvelse, pas på, at det passer, at I vil få et nulgæld. Jeg håber, I har forstået det.